Morgen vloggen. I dag der skal vi til opvisning i Årslev og i Porg. Ja, så vi vil også vise jer, hvad vi skal i dag. Det var en god opvisning. Hvor skal vi hen nu, Bane? Vi skal til Aarhus, og lave sidste opvisning for dag. Yes. Hvordan synes I selv, det gik? Det gik meget godt. Super. Nej, hvordan gik det? You got it! Jeg er så stor. You can't stop chasing the dreams of your life, just because when you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Til Årslev for 15. gang, som jeg har sagt til det her kamera altså sådan. Vi skal ned og opvise. Ja, opviser det. Vi skal gå bedre, men det går her. Det er sgu da fint nok her. Ja, det går bare fint nok her. Det var faktisk meget godt. Vi skal bare det der fællesskabssang med. Bus, Eskin, og så kan jeg ikke Det er vores. Årslevhallerne i en fane. Woo! Woo! Yes.
opvisning i Årskliv. Hej. Ja. Hvordan gik det, synes du? Fint nok. Ja, der super. Var mindre plads, der var i Porfem. Nu har vi lige været i Rema, fordi vi skulle jo åbenbart gå hjem, så vi ville have noget til at gå hjem på. Så vores skole ikke har penge nok til at bestille en bus til at køre os hjem. Så vi må gå de 3 km hjem. Fedt. Det vil jeg bare lige nævne fra skolen. Det er en ekstra hånd til dem. Fordi ja, det er altså ikke det fedeste at gå hjem. Det er pissekoldt. Så har de ikke engang sagt, at vi skal have mere tøj på. Hvad mener de? Men skål for det. Life struggling. Se vores video og haft det sjovt ved at se vores dag. Men i hvert fald så har vi gjort vores bedste. Subscribe, like, og hvis vi får 500 likes, så laver vi en ny vlog om midtfilm. Men selvom vi ikke får 500 likes, så laver vi en ny... Mine!